Kongelyset er en daginstitution med et meget kompetent og fagligt dygtigt personale, som giver sig udtryk i de aktiviteter og i den dagligdag og det fokus, vi har på det enkelte barn. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Vi vil gerne skille os ud fra de øvrige institutioner. Vi vil gerne være en institution, som både kan og tør og vil noget. Og det synes jeg, vi er. Et af vores rum derinde, det kalder vi faktisk hjerterummet. Hvis man lægger mærke til det, så er der et hjerte på gulvet. Det er jo logoet for hele organisationen, som vi er en del af. Og jeg synes, det er vigtigt, at personalet, som arbejder her på Kongelyset, de også er klar over, hvad det er for en organisation, de er med i. Og tro mig, det ved de. De kan ikke være her ret lang tid, før de er bevidst over, at det her det er en anden type institution end så mange andre.